Så er jeg tilbage igen. Det var lige, jeg skulle... Det var fordi, jeg byggede lige lidt på bygningen der. Jeg så nok i sidste sekund, da jeg gik væk. For det er bare det der. Det er Windows 10 Gamer Recorder, som der er installeret på en måde allerede. Så det er Windows 10, der har ligget ind. Microsoft, den har lavet det ind. Så I kan se, at jeg lægger strøm og det hele. Og jeg vil nok sige, den der, det er bare... Jeg har jo ikke nogen steder for at give strøm fra indtil videre. Det vil jeg ikke bygge endnu, fordi at jeg ikke der er kun nogle få bygninger, der har strømmen. Som det der. Den der har ikke. Mit hus har ikke. Nærmest hele byen har ikke. Kun tage en bygning derovre, som har strøm. Det har jeg allerede lavet med min søster. Lad mig lige få bygget det her strøm. Eller i hvert fald taget over det, sådan, så det ikke, når det regner, så smadrer det ikke. Jeg så nok, det er jo noget strøm. Jeg skal vise til jer. Jeg fik den her dør til at virke. Den fik jeg til at virke. Jeg gør det ikke så højt, fordi jeg er ikke lige så vild med, at det går alt for højt nu. For jeg er blevet lidt anderledes. Lidt anderledes med det der strøm. Og jeg bygger det på en lidt nyere måde nu. For jeg ombestemmer mig lidt med tage. For jeg laver alt for mange af de der buer med tage. For jeg laver alt for meget af i min by. Der er ikke så mange nogen, som der er lavet som de... En mere af det her. Så skal vi lige have sådan en. Hvad er sådan en? Men jeg kan nok ikke lave en kopi af min, fordi det er meget ustabilt, hvordan jeg bygger. Så hvis I er heldige, hvis I kan. Syge. Og jeg sagde, jeg har nok ikke sagt det, men jeg burde faktisk ikke lave en video, men jeg lavede det, fordi jeg tænkte, hvorfor ikke? Det var ikke en lang Minecraft video der. Så den rigtige 9'er er her. Så den anden, det sletter jeg. Så den 9'er, der står der. Det var bare en uplanlægget Minecraft video. Der bare lige skulle bruge som en tester. Så vil jeg prøve det. Men der var ikke så meget at lave i den verden. Lige nu. I Java. Ja, lige nu tænker jeg mig lidt om med det. Hvad jeg siger med hvilken version. Det er den ældre i hvert fald. Meget ældre. Og ved at kigge på de gamle versioner, kan man se ændringen. Og den er mega stor. Jeg skal bare se det. Jeg tror det var 1.7 på en 10, hvis jeg er rigtig. Ellers ved jeg det ikke. Nu er i hvert fald huset lige ved at være udefra færdigt. Nu skal det bare lave restauranten. For der har jeg allerede nogle rigtig store planer. Ellers vil det være. Og det er derfor, at jeg bruger kanterne. Derfor jeg laver i midten, det første laver jeg de der systemer der. Jeg laver det ikke op i heroppe, hvor strømmen er.
kommer til at se rigtig grimt ud. Ellers laver jeg den oppe, hvis jeg er heldig. Nå. Så fik vi bygget udefra. Det ser ret pænt ud. Det vil nok ikke synes, men det er bare mig. Nej, nok ikke lige nok. Det kan jeg godt se i hvert fald. Nu skal vi bare lige bygge lige i siden her. Så er der lidt stil i det. Nogle gammel stil i det. Nu ser det pænere ud. Og den her gammeldags. Det er den nok ikke på den anden side, men det er jo ikke den side, vi skal se det fra. Det her hul er også ret grimt. Kan vi gøre noget ved det? Kan vi faktisk godt. Skal vi lige gøre sådan her? Har vi sådan der? Skal vi lige gøre det? Så, fordi så kan vi gøre det. Og så kan vi ikke se det mere. Og så er der sådan en lampe inde i, der gør, eller sådan en, den her redstone. Jeg kan ikke sige det. Nå, men nu har vi den her del. Nu har vi strøm og det hele. Huset indenfra, det er færdigt. Eller udefra. Nu skal vi bare, jeg skal lige have denne her. Og hvor er den kiste? Hvor er du? Og hvis det bliver en rigtig lang video, på grund af at jeg bruger tid til på at lave sådan nogle ting her. Jeg er nødt til det. Hvis det ikke virker, så er det meget irriterende.
Jeg håber det virker. Nu er det en bygge mere ind. Jeg burde lave en der stoppede den i at gøre det. Nej. Sådan der, så gør den det ikke. Nu kan den ikke komme ind. Nu virker det ikke. Men går der ind, så sker der ikke noget. Jeg går lige for, at der ikke sker. Jeg gør lige sådan her, fordi så er det rundt om. Jeg laver det på en anden måde. Selvom jeg har masser af ting, jeg kan gøre det med. Ja, der er nogle par måder. Nogle måder på at lave sæder. Hvor man rigtig sidder også. Du kender den nok, hvis du er heldig. Jeg lige finder lige en minevogn. Der og der. Dem der er heldige kan gå hen og sætte smed meget hurtigt. Og det er sådan man laver det her. Jeg skal nok lave videre på det. Men det er sådan jeg vil lave det. Nå, men jeg skal nok lave det der sådan så det bliver anderledes end det er lige nu. Nå, men hej hej.